prøver vi så at køre her på de små veje op på Nordfalster. Og snebloven har lige været her, så nu er vejen ryddet, og man kan køre, men det er godt nok glat. Og så kigger ind på skoven her. Flot, flot vinterlandskab. Men det er ikke rigtig føre endnu, men vinden har lagt sig, og det har lidt op med sne. Så nu må vi se, hvordan det udvikler sig undervejs. Nu er vi så kommet et stykke længere op ad vejen, og det kører fint, det er glat. Det er som at køre på ren is, men den løse sne er skubbet ud til siden, og det ligger som sådan en lille vold ud til siden. Vi er på Nordfalster, op ved Sortsø Skovby, og vejene de ser flotte ud. Vejvæsenet har haft gang i den hele natten og morgenen og gjort et flot stykke arbejde for at gøre vejene på lige til. Man kan sige, det er godt af de der vejpæle med reflekser på, for ellers er det ikke til at se, hvad der er vej og hvad der er mark. Så det er lidt det hele. Selvom det vejen er skrabt fri for sne, så er det bare et sammenkørt tykt af is og sne. Og man kan sige, der er småsnedriver, som har været der. Vi er op mod Gundslev, og indtil videre er det gået fint. Vi kører nu på landvejen mellem Stuekøbing og Nørre Alslev. Vi er her i Gundslev Kirke, og man kan se, at den er ryddet. Men det er noget fedt og snasket og glat noget at køre rundt i. Man kan køre. Vi kører nu 50. Jeg tror ikke, man skal køre stærkere, fordi så lige pludselig siger det bare wush, og så ligger man der rundt. Når vi så ned og kører sig til Mors Sydmotorvejen, så er der masser af sne. Og der lusker de også lige så stille og roligt afsted. Så vi kører udenom, tager den anden vej ud mod Nykøbing. Så vi har nedkørselen der. Vi nærmer os nu, der er altid være her ved transportcenteret i Ravnse. Og det er stille og roligt kører der ind foran, og traktoren er ved at rydde noget cykelsti. Det skal jeg også kunne komme til. Men stille og roligt går det. Vi er nu nede 30 km i timen. Og det er nok også det mest sikre at køre 30. Nu er vi så nået op ind i Nørre Alslev by. Kører på den anden vej ud mod Nykøbing. Igen, vejen er ryddet, og jeg kan komme frem. Det er egentlig imponerende så hurtigt. Vejvæsenet får styr på vejene og får ryddet dem. Godt nok er det fedtet, og godt nok er det glat. Men man kan komme frem, og det vil også være det bedste, man kan forvente i sådan et vintervejr. Så det er egentlig imponerende. Så det vi er fejret i indkørslen. Nu er vi ved at grave os ud efter morgenens lille snestorm. Nu bliver det spændende. Nu nærmer vi os. Vi er herude i Ønslev. Nu nærmer vi os noget med noget blå blink og gule blink. Og det er vist nok herude en postbil fra Post Danmark skrevet ud i morges. Og lige ved at påkøre et hus, så nu skal de vist have den fjernet. Eller også kan det være, der er sket noget andet. Vi nærmer os. Altså, vi falder gerne med de store biler. Jeg ved ikke, om man begynder at kunne fornemme at se det herfra. Men jo, det er postbilen, de er ved at fjerne. Og politiet er også. Og ja, det ser fanatisk ud. Fjernsyn er, og der bliver sendt direkte. Og vi ser det her. Det er også. Ja. Godt nok tæt på, kan man se. At han lige klippede det hus. Snejler trafikken så lidt afsted. Det er begyndt at sne igen. Vi er herude, det er sådan nok det, der hedder Brugtoft. Stadig på vej mod Nykøbing. Vi kan køre de her 45 km i timen op foran os. Der ligger to sådan noget på sneplov og rydder vejen. Og det skal vi vist være glade for. Fordi ellers så det ikke sort ud, så det i hvert fald hvidt ud her på vejen. Og hvis vi kigger herover, og vi har skoven herinde. Så det er et flot vinterlandskab. Det er vejen, det handler om lige nu. Og hvis vi kigger herind til højre. Det her ind under snebunkerne. Der skulle forestille at være en cykelsti. Men det er der i
hvert fald ikke lige nu. Så cyklister, de kan godt blive hjemme. Der er ufremkommelige veje. Ja, så er vi ved at være fremme ved målet. Tværgade, Nykøbing Falster. Og vi skal lige holde for rødt her. Og det gik stille og roligt, mest stille. Og trods at meget sne og glatte veje, så kører det faktisk fornuftigt. Så venter vi bare på det derfra.